Tænk, hvis vi kunne få et år i Siam katte med den kontrast. Der er så mange faktorer, man kan regulere på en vanddybden og hastigheden og intervallet. Jeg skal godt se, at i hvert fald på højre side, at altså, han er ikke nogen års unge længere. Men den måde, de kører på, det er jo, at man har de her mange ture herinde, og det er den samme sygeplejerske hver gang, der står herinde, og så bliver det journaler om det hele. Tænker, hvis man har sådan en gammel fed udidelig en, man ikke kan få til at lege, hvis man kan få den til at gå der, så er der mere emotion, end man nogensinde kunne få den til at gå der. Ja, det er det ikke, altså. Så er den derude med alle på 7.
det er jo det der hedder vægtige vores og brælder, også hvor folk melder sig til en overvægtig hund. Der er jo nogen, dels er de ude på de her ture en gang om måneden, men de har jo også klippekort til den her brand af her i. Men igen, de er jo ikke noget med at sætte den op på fuld tryk, og så er det løbebrønd. Hvordan er det for eksempel normalt med genoptræning? Altså er det jo, egentlig er okay med igen? Er det så okay, at de for eksempel løber helt vildt? Nej, ikke i den her. Nej, ikke i den, men udenfor, eller som træning? Det kommer sgu an på, hvad det er, de fejler med. Altså, jeg tænkte lige, at de gør noget for en brække hofte. Ja. Jo, men sådan en som den der synes jeg, det er i orden, fordi der fjerner du jo lokketoden, så du har ikke noget, der går i stykker mere. Nej. Det er kun, når muskulaturen er klar til det, så kan du give gas. Hvor at sige, hvis du satte rynke dernede, så ville hun have 10 dage at have et Susanne på nuværende tidspunkt. Jeg kan forstå, at du står uden med ham. Er det svært at sætte hånden ind i den koncentration? Det er derfor, står der. Ja, det er fuldt skat. Er det Susanne eller noget? Ja, jeg synes, det er godt. Han har demonstreret det godt. Ja, det er godt. Det er jo sådan en miniatyr. Ja, kan vi skulle se over en lille smule blod i vandet.